Mitosen indledes med profasen. I profasen trækker kromatimer sig sammen til kromosomer. Cellens centrioler deler sig i to og kører mod hver sin pol. Cellemembranen forbliver intakt. Og metafasen den begynder, når kernemembranen nedbrydes. For centriolerne danner der proteintråde, også kaldet tendtråde, og de binder sig til centromerne, og de trækker fra hver sin pol, så alle kromosomerne bliver samlet i midten. Og i anafasen, der spaltes centromeret, hvilket er midten af kromosomerne. Tendtrådene, der er lavet af proteiner, trækker herefter kromosomets kromotider til hver sin pol. Yes. Og den sidste fase hedder telofasen, hvor at cellen så begynder at dele sig i to. Og først så bliver kromosomerne så her trukket ud, og telofasen starter lige om lidt, når man kan se, at cellerne de begynder at få nye cellekerner, eller cellemembraner bliver genoprettet, eller hvad man skal sige, starter nu. Og så kan man så se, at tendtrådene her de bliver så viklet ud fra hinanden igen, og hver celle har så fået sine kromosomer, og cellevæggene der bliver opbygget igen. Og så er det så to forskellige celler her med hver sit cytoplasma, og her kan man se, hvordan at cellerne så bliver delt i to. Og det hele er klar til at starte igen, hvis det er.